Glædelig Jødedag, Niklas. Niklas, jeg er fuld, men Niklas, du er for sej. Sig hej, Niklas. Hej, Niklas. Happy Jødedag. Nu? Ja. Hej, Niklas. Tillykke med Jødedag. Hvad er det filmen? Hej, Niklas. Har du dit kamera med? Hej, Niklas. Eller skulle jeg sige J. Blink. Okay. Er det film? Ja. Nu? Go. Hej, Niklas. Skulle jeg sige J. Blink og... Du skal ikke sige blink. Du skal sige Happy Jødedag. Happy Jødedag. Det er faktisk rigtig skidt. Men Du drikker heller ikke juleøl lige nu. Bryg. Hvad snakker jeg om? Hej. Niklas Jensen. Det er din Jødedag. Tillykke med Jødedag. Tillykke med Jødedag. Bliv glad. Good day. Godt dag. Men det er det faktisk. Niklas, synes jeg, det er stille. Hvad? Det er så gammel, du er. For Så gammel er du fandme. det er sgu dig. Vi går nu på Østerbro. No. The best town ever is Stigård. Nej. Det er en dame. Okay, it's Copenhagen. Eller en pige. Could we all agree that the best town is Copenhagen? Han er en Because fuld we are in Copenhagen right now. Yes.